Nogen må ofres, for andre kan overleve. Arter må elske, så slægter føres videre. Men kan man altid vide, hvem der er ven og hvem der er fjende? Kærlighedens veje er uransagelige. Ikke til at forklare. Nogle gange findes den, hvor du mindst venter det. Under en sten, som ingen har vendt i årevis. Men når kærligheden rammer dig, kan alt ske. Lad mig fortælle dig en historie. Fordi den er sand, vil jeg ikke nævne navn. Men kender du det grønne hus på bakken? Ja, en gang var det faktisk gult. Huset stod tomt i mange år, og det forfaldt. Men en dag kom der en mand og købte det. Billigt. Allerede første gang han gik ind, fik han fornemmelsen af, at han ikke var alene. Manden ville gerne af med rotten og ringede til skadedyrskontrollen for at få et godt råd. De anbefalede Dr. Jensens rottegift. Rottesalami. 20% fedt, 80% gift. Ægte arsenik. Skåret ud i delikate, tynde skiver. Vores rotte på bakken havde aldrig smagt noget så lækkert. Den nød hver eneste bid. Den elskede rottesalami. En bjørnefælde, tænkte manden. Den rotte er stor nok til en bjørnefælde. Ingen ved, hvordan der var havnet en bjørnefælde i huset på bakken, men den var der, og den virkede. Rotten havde jo aldrig set en bjørnefælde før. Så den så en spændende, kraftfuld, moderne genstand. Et kunstværk. Og mente derfor, at manden måtte være en kunstinteresseret herre. Manden ringede igen til skadedyrskontrollen, og de sendte en kat. Dengang brugte de specialtrænede malaysiske pitbullkatte. De var nogle blodtørstige og ubarmhjertige dyr, og de blev udlejet med dræbergaranti. Der kom aldrig nogen regning for skadedyrskontrollen. Og siden dengang brugte de aldrig malaysiske pitbullkatte mere. Jeg har forresten glemt at fortælle, at rotten var en dame. En damerotte. Men nu siger jeg det. Og det er vigtigt. I de sidste par dage havde verden ligesom været en helt anden for rotten. Den nye mand i huset. Alle de gaver, han kom med. Alle de dejlige overraskelser. Rotten kunne slet ikke falde i søvn. Hun lå og tænkte og tænkte. Hvorfor gør han det her for mig? Jeg, som har været så ensom. Han må virkelig kunne lide mig. Men jeg er jo så grim og for tyk. Men han må jo simpelthen elske mig. Sådan stod hun længe og tænkte, indtil de bare fødder på kældergulvet næsten frøs til is.
tung om hjertet besluttede manden at flytte. Han indså, at slaget mod rotten var tabt. Vent, råbte rotten. Jeg er din. Jeg elsker også dig. Kærlighedens veje er uransagelige. Ikke til at forklare. De giftede sig. Ja, de giftede sig faktisk. De svigtede aldrig hinanden. For at sige det rent ud, så levede de lykkeligt til deres dages ende i huset på bakken.